Førstepladsen går til Marco Pantani. I 1998 var den lille pirat midt i sin karrieres bedste år, men fandt alligevel tid til 110 km på flad dansk vej. Pantani lurepassede, stak af og vandt Ritterklassik. Og kort efter tog han så i øvrigt til Tour de France og vandt. Det giver respekt og førstepladsen i Guinness Top 10. Ja, det er jo dig, Ole Ritter, der er bagmand bag det her cykelløb, Marco Pantani. Så får man sådan et eller andet sted noget kuldegysning ud af kroppen. Han er ikke blandt os længere. Han led sådan et meget tragisk dødsfald. Du nåede at komme tæt på ham. Hvad var han egentlig for en fyr? Han var en fantastisk spændende person og rytter. En, som havde en selvtillid og kunne køre i bjerge som ingen andre. Jeg tror, han er en af de største i bjergene nogensinde. Og det var jo spændende for os, som mig, som arrangerede Ritter Classic, at få ham til, efter han havde vundet Italien rundt og Tour de France i samme år. Og fik jeg muligheden for, fordi at min gamle chef, Romano Cenni, som jeg kørte for i 4 år på German Vox Vega-holdet, senere startede han et andet firma, der hedder Mercatone Uno, og han havde jo Marco Pantani på holdet. Og kvalt en forbindelse med ham og min gode ven der, så får jeg ham overtalt til at hjælpe mig med at få Pantani til Danmark. Og han havde jo hjulpet Marco dengang, da han var nogle år tidligere, hvor han var styrtet meget, meget voldsomt og lå på hospitalet, og alle regnede jo med, at hans karriere var totalt og aldeles slut. På det tidspunkt, der gik Romano Cenni ind på hospitalet og lavede en kontrakt med ham for resten af sin cykelsportskarriere. Og jeg tror, og de fleste mennesker har måske troet, at det var en eller anden form for en moralsk opbakning. Men det var altså ikke Cennis mening. Han mente jo, at Marco Pantani kunne komme tilbage som den store cykelstjerne, og hvilket han så også blev. Men Henrik, du har også været tæt på ham, har gået tur på havnekajen i hans hjemby i den lille italienske by. Men altså, en mand med selvtid, der har præsteret så meget på en cykel, hvorfor skulle han tage afsked med verden på så tragisk en måde? Altså, det er en meget lang og kompliceret historie. Altså, han kom ind i noget kokainmisbrug, nu snakkede vi om det før, og det, altså, det havde ikke noget med cykelsporten at gøre, og det starter altså meget tidligt, allerede i 90, altså midten af 90'erne, og det tager meget overhånd, og det er jo altså så også det, han dør af. Så er han, som alle ved, også involveret i nogle dopingskandaler, som gik ham meget, meget hårdt på, fordi han var den mest forfulgte mand i Italien på det tidspunkt. Så han endte som en meget, meget deprimeret og sortseende mand.